Vi er i dette afsnit af Majsnæks tager en tur til Sønderjylland, hvor vi kigger på krybdyr hos Steffen Stjerne. Så tager vi ind til naboen, som er lillebroren Jesper Stjerne, hvor vi vil kigge på nogle aber. Og så til sidst har vi den store nyhed fra Vissenbjergterrariet. Snor, som er en lille smule livlig her, som ikke helt er så glad for det, som er en meget stor snor fra USA, sådan rimelig eller meget omgængelig. Jeg er aldrig nogensinde blevet bidt af dem eller noget, men sådan lidt hurtig og lidt nervøs i det, men faktisk er sådan nem håndterbar slange, altså det er ikke en, der kunne finde på at bide, ikke mit indtryk i hvert fald. De er ret sjældne i hobbyen efterhånden. De må ikke eksporteres ud af USA, så der er sådan kun dem i Europa, som der nogle gange er. Og det er ikke noget, der bliver opdrættet så meget. Og det her, det er så en han, og jeg har så også en hund til her, selvfølgelig. Så jeg håber da på at lave nogle æg på dem her, inden så længe. De snød mig sidste år, men nu håber jeg på lidt mere held i år. Herude der har jeg så mine salamandere, som står herude i køkkenet lige nu, fordi de skal have det lidt mere køligt. Indtil jeg lige får lavet noget udendørs terrarie til dem. Og den jeg står med her, det er en marmorsalamander. En europæisk art, som lever i det nordlige Spanien blandt andet. Og det er sådan en rigtig salamanderart. Den går i vandet og svømmer rundt ligesom de danske salamander gør. Så lige nu der er den selvfølgelig i landfasen, men hvis den fik et akvarium, så ville den også udvikle sig til det. Og de yngler selvfølgelig i vandet. Så det er sådan lidt modsat de andre, jeg har herinde. Der har jeg nogle ildsalamander, som ikke lever i vand overhovedet. De går kun ned i vandet for at lægge deres larver. Så de kan faktisk drukne, hvis de kommer ned i for dybt vand. De er sådan mere bare fugtigt levende i forhold til ham her. Og den ildsalamander, jeg har her, den kommer fra Korsika. Så det, der er lokalitet på dem. Og så kan man så også efterhånden få noget forskellige morfer. Det er så ikke fra Korsika, men også en ildsalamander. Og det her, det er en leukistisk med sorte øjne. Og det er så ligesom den anden her fra Korsika, at de er også kun fugtigt levende. Og så har jeg en albino, som så har røde øjne, hvis man skal gå helt i morph mode her. Og så har jeg til slut de røde, som også er. Det er ildsalamander alle sammen. De her, det er så terrestris, som lever i Tyskland, i et område, der hedder Solingen. Men det er jo selvfølgelig ikke noget, man selv går ud og samler. Det er noget, der bliver avlet i fangenskab. Men de oprindelige dyr stammer selvfølgelig fra naturen, ligesom alle andre. Og de er meget kuldehårdføre, og man kan have dem i. Altså det bedste er sådan set at have dem i udendørs terrarie. Og der kan de gå udenfor hele året. Der har vi en snohaleskink, som stammer fra Salomonøerne. Også en lidt mere sjælden, meget speciel øgle, som er levendefødende. De får en, maks to unger. I meget sjældne tilfælde får de tre unger ad gangen. Og så det sjove ved ungerne, det er, at de er meget, meget store og fuldt udviklede til at klare sig selv. Men til trods for det, så er de meget. Så passer de på ungerne, hvilket er lidt sjovt for krybdyr, men de har et meget stort morgen over for deres unger. Nogle er sådan rimelig omgængelige lige nu, men
Når hun er i terrariet med hendes unge, så kan jeg slet ikke komme til hende. Så vil hun slå mig ihjel hele tiden. Altså i naturen, der går de sammen i et års tid. Og så begynder ungerne så at skille sig ud fra gruppen af. De lever i sociale grupper i naturen også, ikke? Så det er også sådan lidt specielt krybdyr. De spiser kun grønt. De tager også lidt insekter, men lige præcis mine er ikke så glade for insekter. Og her har vi så unge, som er fra dagen før nytårsaften. Så man kan se, så er hun allerede meget stor i forhold til moren, ikke? Og de er meget store, når de bliver født. Vi kom ind til Maria og Jesper Stjerne for at kigge på deres dværgselgaber. Hvad er det for en type dyr, sådan nogle dværgselgaber? Jamen, det er jo nogle hyggelige dyr for os i hvert fald. Rigtig meget selskab og meget kig på i løbet af dagen, når vi sidder her i stuen og ser fjernsyn og sådan noget. Rigtig aktive. Hvad får de at spise, sådan nogle æber? De får primært grøntsager, og så lidt frugt og kakerlakker og andre insekter. Og så får de også nogle specielle abepiller og noget speciel vælling, som består af noget blomsterpollen. Avler I på jeres aber? Ja, vi har to unger lige nu. De er 6 måneder gamle, og vores hund er gravid igen. Så når hun engang har født, så skal de her sådan, unger, de skal hjælpe med at passe deres småsøskende lige på måneders tid, for at de selv, når de kommer fra, at de kan finde ud af at passe deres unger. Ellers så vil de smide dem fra sig. Vi er kommet i terrariet, hvor vi står med Jonas Kaspersen, som er dyrepasser hernede. Hvad er det for en nyhed i terrariet, de kan præsentere i dag? Jamen i dag der har vi fået verdens største øgle hjem fra Barcelona Zoo af, hvor vi lige er kommet nu her klokken 9:30 i dag, er vi lige kommet hjem med dyrene. Og det er jo altså komodovaren, der selvfølgelig er tale om. Hvor stammer komodovaren fra? Komodoøerne, øer i Indonesien. Det er ikke kun komodo, de er på 4 øer i Indonesien. Hvor mange dyr har I fået? Vi har fået 2 dyr. Det er 2 ungdyr, vi har fået hjem, så vi har været så heldige og meget bæret over at få tildelt her til terrariet. Det vil sige, at komodovaren er meget svær at få fat i for zoologiske haver osv.? Det er meget, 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 meget svært. Det er, prøv at sammenligne det lidt med måske pandaen, altså i hvert fald i forhold til det hit, der er. Altså det er verdens største øgle overhovedet, og der er ikke ret mange. Vi er kun den tredje i Skandinavien, der får komodovaren, så det er meget, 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 meget stort for os. Det er en meget stor ære at have fået dem. Hvor store blev sådan et dyr? Jamen det er lige over de 3 meter, så det er rigtig, rigtig stor, meget, meget, meget plump og robust øgle. Så forældreparet til de 2, vi har hernede, de var 10 år gamle og vejer 50 kilo. Så. Nu er det ikke så lang tid siden, vi har været nede med den sidste nyhed med jeres giftrum, og nu er vi så hernede med komodovaren. Er der flere nyheder på vej? Ja, det er der. Vi forventer at få lavet vores have her til sommer. Den 1.7. åbner vi haven, hvor der gerne skulle blive udstillet, eller hvor de danske padder og krybdyr bliver udstillet også. Så der kommer lidt mere kig på hele tiden. Mange gange. Tillykke med dyren. Tusind tak.